Jeg tænkte på, om vi ikke skal være kærester. Så kunne vi jo også gå en hel masse ture sammen, ikke? Ja. Bare os to. Ja. Bygge huler, bade i skovsøen sammen. Det er Jonas. Forstyrrer. Nej. Hvad er der galt? Jeg er blevet lækket. Kasper var bare selv en snap af mig og ham til festen i lørdags. Er du der? Var I sammen? Ja. Altså, jeg var helt fuld og havde ingen idé om, han filmede mig. Fuck, altså, det er over det hele. Må du ikke godt love mig, at du ikke ser det? Er du okay? Er du blevet uvenner med Sofie, eller hvad? Hun er blevet lækket. Hvad for noget? Hun er blevet filmet, hvor hun har sex med en fyr, som så er blevet lagt op på nettet. Nej. Jo. Har du set det? Nej. Nej, selvfølgelig. Jeg mente bare... Det er da vanvittigt. Hvem har gjort det? Ved jeg ikke. Du passer på dig selv, ikke også? Må du ikke godt love mig, at